sker der for hård i dag? Hold nu op, altså. Nu er jeg så jeg til der. Jeg har lige fået en frisk fade ned hos fucking min barber. Prøv at se min fade, chat. Come on, out, yo. Altså. Lad os se den headset, den. Ja. Nej. Ej, det er altid, når man lige er blevet klippet, chat. Det er altid, når man lige er blevet klippet.